en iskold vinterdag. Sådan en vinterdag, hvor det rigtig er frostvejr, sådan så det bider i ørerne, når man kommer ud. Sådan en dag var Prop og Berta nemlig ude at gå tur i skoven. Og Prop, han havde sin røde hue på. Han havde sådan en rød spidshue, som han tog på, når det var koldt. Og den havde han trukket godt ned om ørerne. Så han sad sådan næsten helt ned over øjnene, så han omtrent heller ikke kunne se noget. Og Berta, hun havde fået frakke på. Ja, nu tror du ikke på, at man kan få frakker til køer. Det kan jeg godt se på dig. Og det kan man heller ikke. Men Prop, han havde lavet en helt speciel frakke til Berta. Sådan en, ligesom en hund har. Bare meget større. Og Prop og Berta, de travede rundt i snevejret der. Og kiggede. For skoven, den er jo mærkelig. Den har forskelligt humør på. Hvad enten det er sommer, eller forår, eller vinter, eller efterår. Så har skoven altid et særligt humør. Og Prop og Berta, de var ude for at nyde skovens vinterhumør. Denne her dag. Men så opdagede de noget meget mærkeligt. Nu boede de jo tæt ved skoven, gjorde Prop og Berta. Så de kendte godt alle skovens sindstemning og vidste, hvad for et humør skoven kunne være i. Og de kunne ikke forstå, at da de kom ud i skoven denne her kolde, klare frostdag, så var der fuldstændig dødstille i hele skoven. Altså, der kan godt være stille i en skov om vinteren, men der er næsten altid noget, der pusler. En lille hare, der hopper, eller en solsort, der skraver i sneen for at finde lidt frø. Det var der ikke den her dag. Der var fuldstændig tavst og tyst i hele skoven. Det var fuldstændig som om skoven var død. Og til sidst så begyndte Prop og Berta sådan at gå langsommere og langsommere og kigge rundt. Og til sidst så stoppede de helt op og kiggede på hinanden. Og så sagde Prop, det er da meget mærkeligt, Berta. Sådan har vi da aldrig oplevet skoven før. Nej, sagde Berta. Det skal du da have ret i. Jeg gav vide, om der skulle være noget i vejen et eller andet sted. Ja, det ved jeg ikke, sagde Prop. Men det eneste sted, vi kan få noget at vide om det er, hvis vi spørger Tyttebøvserne. For de ved alt, hvad der sker ude i skoven. Så vi prøver at kalde på dem. Og så råbte han, Tyttebøvs! Tyttebøvs! Men der kom ikke nogen. Så må vi hjælpe dig. Vi må hjælpe. Vi prøver. Og så råbte Tyttebøvs! Tyttebøvs! Og så stod de lidt og ventede, men der kom stadigvæk ikke nogen. Det var mærkeligt, sagde Prop. Berta, tror du måske ikke, de er hjemme? Sagde Berta, du ved godt, tyttebøvserne, de er altid hjemme. Næh, lad os gå ned til dem, hvor de bor nede i deres huletræ. Og så begyndte Prop og Berta at gå igennem skoven. Og de gik af de små skovstier. Og også af de helt små skovstier, derinde, hvor skoven er helt tæt. Men de gik ikke den samme vej, som de gik, når de skulle ned til heksens hus. De drejede af nogle hemmelige skovstier, der var der lidt før. Og til sidst så kom de ind på det allerhemmeligste sted i hele skoven. For derinde, der stod der sådan et stort hultræ, og der havde tyttebøvserne deres hus. Og helt nede ved jorden, der var der sådan et lille hul i træet, som tyttebøvserne de gik ind af, når de skulle ind i deres hus. Og så Prop, han lagde sig ned på maven, og så råbte han ind i hullet. Hallo, er der nogen hjemme? Men der var ikke nogen, der svarede. Der kan du se, hvad sagde Berta, sagde Prop. De er ikke hjemme. Ah, sagde Berta, prøv en gang til. Og så råbte Prop igen. Hallo, tyttebøvser, er I hjemme? Og så var der lige pludselig en lille bitte stemme, der sagde. Nej, der er ikke nogen hjemme, ikke andet mig. Og så kom den allermindste af de der bitte små tyttebøvser forsigtigt frem til hullet. Jamen gud, sagde Prop. Hvordan kan det være, at de andre ikke er hjemme? Hvor er de henne af? Jeg ved det ikke, sagde en lille tyttebøvs. De er alle sammen blevet stjålet i løbet af natten. Alle sammen undtagen mig. Det er da ikke rigtigt, sagde Prop. Jamen, hvem kunne finde på at stjæle tyttebøvser? Det ved jeg ikke, sagde en lille tyttebøvs. Men jeg tror næsten, at jeg kan gætte, det er heksen. Ej, det kan ikke være rigtigt, sagde Prop, for hende har jeg sendt til månen. Så hun er ikke hjemme. Ja, så tror jeg altså nok, hun er kommet tilbage, sagde tyttebøvsen. For jeg så selv i går, at der var røg op af hendes skorsten. Skulle hun virkelig have været så fræk og være kommet tilbage, sagde Prop. Ah, det kan jeg dog ikke tro. Men for nu at være på den sikre side, så begav Prop og Berta sig ned
til heksens hus. Og de gik lidt rundt om huset og kiggede ind ad vinduerne. Og der var altså ikke nogen heks derinde. Det kunne de jo hurtigt se, for der var kun én stue. Og heksegryden, den stod der også og så meget kold ud. Og til sidst så tog Prop mod til sig. Han gik hen og tog i døren ind til heksens hus. Og lukkede døren op og gik ind. Og gik længere og kiggede, og der var ikke nogen hjemme. Sagde han. Kom bare ind, Berta. Berta, hun stod nemlig udenfor og kiggede. Kom bare ind, Berta. Der sker ikke noget. Er du sikker på det? Sagde Berta. Ja, ja, sagde Prop. Kom du bare ind. Der sker ikke noget. Så gik Berta også ind i heksens hus. Og der begyndte de at undersøge alle de der skabe og reoler med forskellige bøger, som heksen hun havde. Og lige pludselig så fik Prop fat i sådan en gammel, støvet lærkrukke, der stod helt op på den øverste hylde på heksens reol. Jeg gad vide, hvad der er i den lærkrukke, sagde Prop. Og så stak han sådan hånden ned og tog noget op. Så stod han lidt og kiggede. Så lugtede han til det. Vil du være Berta, sagde han. Jeg tror, at det er en gammel gulerod. En gammel gulerod, sagde Berta. Lad mig lige se. Og så prøvede Berta at tage en forsigtig, sådan en lille bitte bid af den. Jo, sagde hun. Jo. Ja. Jo, det er en gammel gulerod. Den er cirka 25 år gammel. Føj for pokker, sagde Prop. Sådan en gammel gulerod. Hvorfor går hun og gemmer den? Du tror da vel ikke, sagde Berta lige pludselig, at det er en tryllerod? Nej, sagde Prop. Det tror jeg ikke. Ja, man ved jo selvfølgelig aldrig. Sådan et sted, hvor der bor en heks. Nej, sagde Berta, men jeg tør i hvert fald ikke være her længere, for jeg er blevet forskrækket oven på den der gamle gulerod. Og så gik Berta hen til døren. Men den her var blæst i. Og så sagde hun til Prop, at han skulle komme og lukke døren op. Nej, sagde Prop, det kan du selv gøre. Det kunne Berta nemlig godt, men hun var sådan lidt dårlig, så det var ikke altid, hun gad løfte en forben for at lukke døren op. Men Prop, han var lige blevet smadret optaget af en bog, han havde fundet. Der stod en hel masse forskellige opskrifter i, som han sad og bladede rundt i. Og så løftede Berta det ene forben og satte op på håndtaget for at lukke døren op. Og tænk, med brag røg hele døren, og karmen og det hele, det røg ud. Gud, sagde Berta. Prop, så du det? Det må være møgrådens, det her gamle hus. Tror du det? Sagde Prop. Og kiggede op. Ja, sagde Berta, se hele døren og alting røg med. Gud, sagde Prop, ja, det var da besynderligt. Og så pludselig så Prop meget mærkeligt ud i hovedet. Hvad er der, Prop? Sagde Berta. Prop, han så sådan helt grøn i hovedet. Så ud, som om han skulle til at blive syg. Ja, mens jeg sidder og læst, sagde Prop, så jeg kom til at tage en bid af den gamle gulerod. Hæ? Sagde Berta. Nå, jamen det er da meget skægt. Hvis der sker noget med mig, så sker der også noget med dig. Ja, det kan du sagtens sige, sagde Prop. Det synes jeg da ikke er særlig morsomt. Og så rejste han sig, og så skulle han sådan flytte stolen væk, som han havde siddet på. Så er det, han tog om stolryggen for at flytte den væk. Så knuste han hele stolenryggen mellem fingrene. Gud, sagde Prop. Jeg tror, du har ret, Berta. Jeg tror, alt i det her hus, det er helt rådent. Og så gik han hen til Berta, og sammen gik de ud af døren. Og så skulle de jo så ud i skoven og hjem til deres hus, for de var blevet lidt sultne. Så de havde snakket om, at de skulle hjem og lige have sådan en bid brød, og så skulle de ud og lede efter tyttebøvserne. Og så opdagede Proppe, det han sådan skubbede til sådan en busk, de skulle forbi, at det vist nok egentlig ikke var heksens hus, der var blevet rådent, men det var vist nok ham og Berta, der havde fået kæmpe kræfter lige pludselig. Berta, sagde Prop, kom lige herhen, jeg skal lige prøve at løfte dig. Løfte mig, sagde Berta. Det kan du ikke, det ved du godt. Det har du prøvet hundredvis af gange, når du skulle spille stærk mand. Du kan ikke. Kom nu herhen, sagde Prop, og lad mig prøve. Og så tog han sig ned under maven på Berta. Og tænk, så kunne han løfte hende. Og han kunne ovenikøbet løfte hende i én arm, sådan op i luften. Der kan du se, Berta, sagde Prop. Og så rystede han hende sådan lidt. Der kan du se, med én hånd. Lad være, sagde Prop. Prop, du var ikke det kilder. Det kilder i maven. Og så måtte Prop sætte Berta ned, for hun sprallede sådan, så han var lige ved at tage hende. Det var da besynderligt, at vi har fået så mange kræfter,
sagde Prop til Berta. Det må være den gamle gulerod, vi har spist, som lå nede i heksens hus. Det har nok alligevel været en tryllerod. Og så blev de enige om, at nu hvor de havde så mange kræfter, så ville de altså i hvert fald ikke spilde tiden med at gå hjem og spise. De ville med det samme begynde at lede efter tyttebøvserne. Og så begyndte de at gå igennem skoven. Og undervejs, når de sådan kom til et sted, der så mystisk ud, så kiggede de efter. Og nogle gange så løftede de hele træ op med rod, for at se om tyttebøvserne skulle være gemt nedenunder dem. Og så mens de gik gennem skoven, så kom de jo så selvfølgelig også efterhånden ned til der, hvor skoven sluttede. Og der, hvor skoven sluttede, der var der et stykke mark, lige før byen begyndte. Og på det her stykke mark, som folk nede i byen, de kaldte for et overdrev, der opdagede de, at der var nogen, der havde slået en hel masse telte op. Der var et telt, hvor man kunne stå og skyde til måls efter nogle skiver, og der var luftgynger, og der var karuseller, og der var et lille telt, hvor der stod en mand og råbte, loppe, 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 cirkus, kom og se mine dresserede lopper. Og der var også et andet telt, et lidt større telt, med sådan en balkon ude foran. Og der stod en stor mand ude på den balkon med en mikrofon, og han råbte, kom og se stærke Osvald. Kom og vind 500 kroner ved at slås med stærke Osvald. Hvis man kan slås med stærke Osvald, hvis man kan lægge ham ned og holde ham nede bare et minut, så har man vundet 500 kroner. Og der stod en masse mennesker rundt om det her telt. Og stærke Osvald, han stod der også, han så flot ud sådan i badebukser og stod rigtig og viste sine muskler. Og ja, det er altså næsten flot at skulle sige det, men sandheden er altså, at da Prop og Berta så alt det her spændende, så glemte de helt, de var ude og lede efter tyttebøvserne. Og de myldrede hen og stimlede sammen med alle de andre mennesker, der stod og kiggede på stærke Osvald og ham med mikrofonen der. Og da manden så igen sagde, er der ikke nogen, der tør melde sig til at slås med stærke Osvald? Så hørte han lige pludselig en stemme, der sagde, jo, jeg var da godt slås med stærke Osvald. Og så kiggede han ned og fik øje på en lille tyk mand i rød frakke. Og han var ved at dø og grine. Er det dig, der vil slås med stærke Osvald? Ja, kom du bare ind og slås med stærke Osvald. Og så blev Prop inviteret indenfor i teltet. Og alle mennesker, der havde set den her lille tyk mand med rød frakke, der ville slås med stærke Osvald, de betalte penge for at komme ind og se det. Så de købte billetter af ham manden med mikrofonen. Og så for de alle sammen ind i teltet og satte sig ned og var meget spændt på at se, hvordan det ville gå. Og først så viste stærke Osvald en hel masse af, hvad han kunne. Han bukkede nogle jernstænger, nogle tykke jernstænger, som tog sådan op over hovedet, og så bukkede han den. Så smed han den fra sig, og så tog han en hestesko og rettede dem ud. Og så blev folk efterhånden utålmodige, for de ville gerne se Prop slås med stærke Osvald, så de begyndte at klappe. Lidt efter så måtte ham cirkusdirektøren altså også gå ud og hente Prop. Og da folk de så Prop, så klappede de og råbte, yeah! Og Prop, han gik hen, og så tog han en af de her jernstænger, som stærke Osvald havde bøjet. For nu havde han jo fået mange kræfter af den her gulerod. Og rettede jernstangen ud, og så spurgte han stærke Osvald, om han synes de skulle slås med jernstænger, eller de bare skulle slås med hænderne. Stærke Osvald, han blev sådan helt bleg, da han så Prop, han kunne rette jernstangen ud. Så jeg tror nok, at vi skal slås med hænderne. Og jamen, det er da i orden, sagde Prop. Og så stod han og ventede. Og Stærke Osvald, han begyndte sådan at gå rundt om ham. Gå og kigge på ham fra alle sider. Prop, han drejede rundt og tænkte, hvad er det, han går og laver? Det er jo en mærkelig idé. Sådan at rende rundt om, og som om jeg var et juletræ. Men så lige pludselig så får Stærke Osvald ind og grev fat i Prop og ville smide ham ned på jorden. Og så gav Prop ham sådan en skub og sagde, lad være med det. Og med ordentlig brav så røg Stærke Osvald ned i jorden. Og så får Prop hen og satte sig på hans hoved. Så Stærke Osvald, han lå så, jeg kan ikke få luft. Og Prop, han blev bare siddende. Han vidste jo godt, at han skulle sørge for at Stærke Osvald. Han blev nede på jorden i et minut, så havde han vundet 500 kroner. Efterhånden så begyndte folk at klappe og sige, ja, yeah, Prop har vundet, Prop har vundet. Og til sidst så var der altså ikke andet for cirkusdirektøren. Han stod hen i en krog, cirkusdirektøren, og så meget sur ud. Men sidst så måtte han altså gå hen, og så holdt han sådan Props ene arm i vejret, som tegn på, at Prop havde vundet. Og så måtte han udbetale de her 500 kroner. Og så forlod Prop og Berta cirkusteltet. Så gik de sådan rundt om hjørnet for at komme til at se nogle af de andre telte. Og tænk, så kom de til at høre
Cirkusdirektøren stod og skældte Stærke Osvald ud og sige til Stærke Osvald: "Ja, det må du også selv om, når du er sådan en slapsvans, så du kan tage til sådan en lille tyk mand med rød frakke. Så har du i hvert fald ikke fortjent din løn, og i hvert fald så trækker jeg de 500 kroner fra, jeg har måtte give ham i præmie. Dem trækker jeg fra din løn." Og Stærke Osvald, han var ked af det. Han sagde: Jamen, hvad skal jeg så? Så har jeg ikke penge nok til mad og til husleje. Og hvad så med min kone og mine børn, som ikke kan få noget at spise?" "Ja, det kan jeg ikke have noget til," sagde cirkusdirektøren. Men se, nu var Prop jo sådan, at han kunne ikke lide, folk var kede af det. Og han havde jo egentlig ikke brug for de der 500 kroner, som han også forklarede Berta for. Det, han skulle have at spise, det kunne han jo få bare ved at malke Berta og bruge kornet på sine egne marker. Så da han lidt efter kunne høre, at cirkusdirektøren var gået sin vej, så listede han ind til Stærke Osvald og sagde: "Har skal se, Osvald, har jeg de her 500 kroner, for ved du hvad, jeg har altså ikke noget at bruge dem til." Og Osvald, han blev meget glad og sagde: "I Prop, hvis der nogensinde er noget, jeg kan hjælpe dig med, så må du endelig komme og sige til, for det var nok pænt af dig." "Jamen, det skal jeg nok," sagde Prop. "Nå, men ha' det nu godt, du gamle, nu må vi videre." Og så gik de videre, og så kom de hen til det her telt, hvor ham, den lille skægge spidsnæsede mand, han stod og hoppede og sagde: "Loppe, loppe, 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 cirkus, kom og se på mine dresserede lapper." Og Prop, han grinede sådan, da han så manden. Så siger han til Berta: "Du, skal vi ikke ind og se loppecirkus?" "Jo, det kunne da ærligt talt være en god idé," sagde Berta. "Det kunne da være skægt. Jeg har aldrig set loppecirkus før." Så gik de ind i det her cirkustelt. Da de kom derind, der stod der sådan et firkantet bord. Det vil sige, det var nærmest en kasse på fire ben. Og så var der lagt en glasplade over kassen. Så stod der en hel masse mennesker rundt om den her kasse og kiggede ned. Og dernede i kassen, der løb de her små dresserede lopper rundt. Og når manden, han sådan slog to gange på kassen, så var der en loppe, der startede fra den ene ende og trak en lille vogn hen over bunden på kassen over til den anden side. Og når han bankede tre gange på kassen, så var der en, der begyndte at slå koldbøtter. Men pludselig så bøjede Prop sig sådan helt tæt ned over kassen og begyndte at kigge. Og så gav det et sæt i ham, og så for han hen til Berta og sagde: "Berta, har du set rigtigt på de der lopper?" "Nå," sagde Berta, "jeg har jo kigget, jeg kan se, de kan nogle gode kunster. Gå rigtig hen og kig på dem," sagde Prop. Så gik Berta hen og kiggede sådan meget omhyggeligt på lopperne, og lige pludselig gav det helt sæt ind, og så får han hen og sagde til Prop: "Prop, det er slet ikke lopper, det er tyttebøvser." "Ja," sagde Prop, "jeg har godt set det. Det er faktisk næsten alle tyttebøvserne, på nær den ene, vi så. Og nu optræder de i cirkus som dresserede lopper. Det må vi med det samme gøre noget ved," sagde Prop, og så gik han hen til cirkusdirektøren og spurgte, hvor meget han kunne købe hans lopper for. Men han sagde, at han var overhovedet ikke interesseret i at sælge de lopper, for det var de bedste og de mest veldresserede lopper, han nogensinde havde haft i sit cirkus. "Jamen, det skal du altså," sagde Prop. "Ellers så tæver jeg dig." Og så tog han sådan fat i den her loppecirkusdirektør for at give ham nogle ordentlige bank. Så opdagede han, at virkningen fra heksens tryllegulerod, den havde fortaget sig. Så i stedet for at være en mand med kæmpe kræfter, så var han bare en lille tyk mand med rød frakke. Så det eneste, han fik ud af det, det var, at cirkusdirektøren, han tog ham i kraven og satte ham uden for teltet og sagde, at han kunne lige prøve at vise sig der en gang til. Og Berta, hun kom sådan slukket og luskende ud bagefter. Så stod de lidt og skuglede, og Prop, han sagde til Berta: "Vil du være, Berta, jeg er så nødt til at tænke lidt over det her." Og så kan han sig til at pille bussemænd, for han tænkte altid bedst, når han pillede bussemænd. Og så kom han lige pludselig i tanke om Stærke Osvald. Så for han ind i teltet ved siden af, og fik fat i Stærke Osvald, og forklarede ham om tyttebøvserne, som nu var blevet dresseret lopper i teltet inde ved siden af. Og Stærke Osvald, han sagde: "Nah, jamen ham skal jeg nok ordne. Jeg har altid synes han var en ledekæl, ham den loppe cirkusdirektør. Så det kunne fryde mig at gå ind og lappe ham nogle ordentlige nogen på trynen." "Ja," sagde Prop. Ja, gør det." Ja. Og så fulgtes Prop og Berta og Stærke Osvald ad ind til loppecirkusdirektøren. Og så gik Stærke Osvald lige hen og tog fat i kraven på ham og sagde: "Ja, så du vil ikke sælge lopperne, hva? Skal jeg hejse dig højt op i luften, så du kan ligge og rådne deroppe?" Nej, sagde cirkusdirektøren. Selvfølgelig, hvis det er med den på, hvis det skal være på den måde og sådan, så selvfølgelig vil jeg sælge lopperne." "Sælge?" sagde Stærke Osvald og ruskede ham en næste gang. Jeg mener, forære. Han må gerne få dem," sagde cirkusdirektøren. Og det lod Prop så ikke sige to gange. Han tog den her kasse under armen. Den var nemlig ikke så stor. Og så for han ud af teltet med den. Og Berta, hun løb bagefter. Og ud i skoven løb de. Og lige så snart de var kommet ud i skoven, så skyndte de sig hen til tyttebøvsernes huletræ.
Og der tog de glaslåget af kassen og lukkede tyttebøvserne ud. Og tyttebøvserne, de hoppede rundt om Prop og sagde, ih, hvor var det dejligt, du kunne hjælpe os, Prop. Det var nok godt, at vi har sådan nogle gode venner. Og så forsvandt de alle sammen ind i deres tyttebøvsehus. Og lige så snart, at tyttebøvserne, de var kommet ind i huset, så var der lige pludselig sådan et lille vindpust, der for igennem skoven. Og pludselig var der en solsort, der gav sig til at kvidre. Og lidt længere hen opdagede Proppen hare, der hoppede hen over sneen. Og skoven, den fik sit normale vinterhumør igen. Ja, sagde Prop til Berta, ved du hvad, nu kan jeg kende skoven igen. Nu kan jeg se, at skoven har fået sit rigtige humør tilbage. Og så tror jeg ikke, jeg vil fortælle flere historier i dag. Der skal også være nogen til næste gang.